Rigtig mange mennesker har et stærkt behov for, at nogen lytter. Det gælder også hende her. Ligesom mange andre, så betaler hun nogen for at lytte. Hun har været hos en terapeut, som hun betaler for at lytte. Og når hun er ved lægen, så nyder hun, at lægen lytter. Og det får lægen også penge for. Hun bruger i det hele taget mange penge på professionelle lyttere. Her er en fysioterapeut, som ubevidst kommer til at trykke lidt hårdere, når hun taler for meget. Men hun tænker, og det gør hende faktisk lidt trist, at hvorfor er der ikke nogen i hendes omgangskreds eller en kollega, der gider lytte til hende. Her har hun faktisk fundet en kollega, som er høflig og som lytter ind til en vis grænse. Og når den er nået, så kan hun mærke, at han ikke lytter lige så intenst, og så bliver hun sådan lidt forundret. Hun har jo virkelig meget at fortælle. Mange opfatter fejlagtigt den, der taler, som den givende part i en samtale. Taleren giver lytteren informationer. Hende her glemmer helt, at hendes samtalepartner, lytteren, også giver hende noget, nemlig opmærksomhed. Der er altså tale om en byttehandel, information til gengæld for opmærksomhed. Spørgsmålet er, om der er balance i den udveksling. Den opmærksomhed, hun får, her i form af en lyskegle, er vildt kostbar. Udover at det kan være en kraftanstrengelse at give opmærksomhed, er opmærksomheden også bundet til tid. Altså, vi har kun så meget opmærksomhed, som vi har tid. Og samtidig er vores opmærksomhed enormt eftertragtet. Tech-giganter prøver hele tiden at få den. Medier tiltrækker vores opmærksomhed og sælger den videre til annoncører. Samtidig har vi knap nok opmærksomhed tilbage til vores børn. Under alle omstændigheder skal man ikke bare tappe høflige kollegers opmærksomhed, så deres batterier løber tør. Vi skal huske at give noget igen, som hun gør nu. Faktisk kunne det være rart, hvis opmærksomhed ikke var noget, vi hele tiden prøver at tage fra hinanden, men noget, vi giver for at være generøse. I min bog, Den opmærksomme lytter, bliv bedre til at høre, hvad andre siger, kan du læse mere om opmærksomhed og hvordan du bliver virkelig god til at lytte, både som professionel lytter og som ven eller kollega.